Hejsa. Steffen og jeg, vi vil gerne lige vise et par kast med den nye disk fra Luft Silicon, som er en overstabil midrange. Den er 21,7 i diameter, 6 tror jeg faktisk PDGA har sagt, og vejer op til 179 gram og har den her meget runde kant, så den ligger godt i håndfladen. Høj parting line, så den er overstabil. 5403. Og den kommer til at være tilgængelig i Founders Edition og Stockstamp her i sommeren. Og så... jeg prøvede den i sidste uge, ja. Og den røg direkte i tasken. Og vi har lavet en super aftale med Luft, så vi kan tilbyde den med et custom stamp på til alle opdriftsmedlemmer til en super god pris. Mere om det senere. Jeg vil gerne deroppe over med en disk, der er overstabil og ikke for alt for hurtig, så den ståler der. Og dumper ned ved kurven, uden at gå alt for langt. Er det kast for mig? Kast for mig, der ligger der. Så er det da næsten bare den, man skal bruge. Det er jo perfekt. Jeg samler lige den anden op her. Det er okay. På 2, der er næsten altid lidt modvind, så vil det have noget, der kan nå derned, men som også kan holde sig med modvind og få et godt lille fade til sidst ind i åbningen. Nem birdie. På 3, det kender alle. Op på hjørnet, skarp til venstre og måske skib op til kur. Selvom jeg er primært forhåndspiller, jeg spiller nærmest forhånd på alt hvad jeg kan komme til, så spiller jeg baghånd på det her. Og jeg bruger også selvfølgelig silicon. Fordi man skal ikke så langt, så jeg har ikke super meget power i baghånd. Men man skal fade hårdt. Og det kan den. Lidt meget til højre. Jeg tror faktisk, den er god nok. Hvor ligger vi? Lige om vi bare ligger op i kurven. Ja. Her på 5, der plejer jeg at kaste noget lidt langsommere, og jeg har egentlig manglet noget, der var sådan imellem sådan en Sonar-agtig disk og en Firebird på det her hul her. Jeg laver sådan en lille flex forhånd, og silicon er skide god til forhånd, synes jeg. Altså den har den her flat top, som gør, at man virkelig har en god fornemmelse for, hvad for en linje man sætter den på. Birdie putt. Der skal altså have alle de centimeter, man kan få. Hold 7 i tilst. Længden passer med en midrange. Den skal være stabil, så den tager skibet op til venstre og op til kurven. Det er tidligst. Næsten samme kast som hold 7. Bare lidt mere power, lidt mere skift.
må man... Er det uden for 10? Det er det vel. På 15 skal man have den lidt kedelig og sikre birdie. Så skal man kaste ud i modvinden noget, der kan holde til det. Dernede, og ikke alt for tæt på stien. For ellers så skærer man sin vinkel af. Ja, men den er sikker. På 16 er det så vigtigt at komme derop og så komme skarp rundt om hjørnet. Så noget, der ikke er alt for hurtigt og har det der lidt hårde fade til sidst. Ej, det er smukt. Oi. Hvis man ligger godt i to på 17, så kan man måske være heldig at ligge cirka her. Og lige præcis det her kast var et, jeg havde i tankerne, mens vi designede Silicon. Fordi at jeg synes, min stabilizer var for langsom, og min Firebird var for hurtig og ville gerne fade for hårdt. Så Silicon er en perfekt mellemting for mig. Lidt kort og til højre, men der er et pot.